Hej, vi vil gerne tale lidt om sofismen. Sofismen som filosofi er troen på ord. Man skal formulere sine tanker og kommunikere gennem retorik. Altså noget eksisterer ikke før det bliver formuleret. Så vil man lære eller uddannes inden for kommunikation, gik man til en sofist, som er betalt for at undervise. Når vi ser på naturen, altså fysisk, kan vi kommunikere omkring den, fordi vi har nomos, så er nogle specielle love og regler for verden. Et eksempel kunne være, at vi ser træet, men vi opfatter træet forskelligt. Det er kun muligt for os at snakke om træet, fordi vi har nomos. Mange sofister tjener penge på at undervise. Tjente penge på at undervise. Det blev kaldt didaktik, da de underviste i deres erkend, som for sofisterne ofte indebar retorik og etik. Protagoras. Protagoras var en intellektuel græsk sofist, og før Sokratiker, altså naturfilosof. Han levede cirka fra år 490 til 420 f.Kr. Hans arke var mennesket. Han blev anset som værende en af Sokrates mest respekterede modstandere. Det han fokuserede på var at lære folk at være gode til at kommunikere både grammatisk og retorisk. Han tjente penge på at vejlede folk, både det private og det offentlige, fordi han selv mente, at han besid nogle kundskaber. Hans principper byggede på homo mensura-sætningen, som er en form for filosofisk relativisme. Det er at alt er relativt. Han argumenterer for, at hvilket som helst forhold afhænger af det perspektiv, man anskuer fra. Altså, findes der nogle modstridende udsagn til hver. Gorgias var også græsk filosof, sofist og før Sokratiker. Han levede fra år 480 til 380 f.Kr. Hans arke var ord og retorik. Han var epokegørende inden for græsk talekunst og rejste rundt til flere græske bystater og underviste retorik og argumentationslære imod betaling. Argumentationslæren gik ud på at lære, at rytme, ordstilling og ordvalg skabte den kunstfærdige og effektive fremstillingsform. Han fremsatte 3 paradoksale teser, som lød på: intet eksisterer. Hvis noget eksisterer, kan det ikke erkendes. Og hvis det kan erkendes, kan det ikke udtrykkes. Der står en fejl her i det her baggrund. Altså hvis vi bruger et eksempel med træet, så kan vi sige, træet eksisterer ikke, før nogen har formuleret det. Og man kan ikke erkende noget, før det bliver formuleret. Og når man ikke kan erkende det, så kan man ikke udtrykke det, fordi hver enkelt person ser det forskelligt. Lavet af Johanne Martin. Nej, det var fint.